Hvis du pludselig oplever, at din hund eller kat er blevet bevidstløs, at det ikke trækker vejret, at du ikke kan finde puls eller hjerteslag, eller det har været ude for et traume, det vil sige, at det bløder meget eller har en stor fraktur, så er det vigtigt, at du yder førstehjælp med det samme. Eftersom der er forskel på hunden og kattes størrelse, er det vigtigt, at du tilpasser din førstehjælp til dyrets størrelse. Førstehjælp opdeles i A, B og C, som du skal gennemgå, når du tjekker dit dyr. A for airways, det vil sige, at der er frie luftveje. Det er vigtigt, at du tjekker, om din hund har frie luftveje, åbner munden, trækker tungen naturligt ud af munden og tjekker, om der sidder noget galt i halsen. B er for breathing, det vil sige, at trækker dyret vejret. Du kan føle og mærke, om der kommer luft ud af snude eller af munden. Du kan mærke på brystkassen, altså om dyret trækker vejret, om brystkassen går op og ned. Hvis ikke, er det vigtigt, at du yder hjerte-lungeredning, og det fortæller jeg om senere i videoen. C er for circulation, det vil sige, at bløder dyret, har det et stort traume. Hvis ja, er det vigtigt, at du stopper blødningen, stabiliserer dyret og holder det varmt. Nu vil jeg vise dig, hvordan du udfører hjerte-lungeredning på dit dyr. Hvis dit dyr ikke allerede ligger ned, så læg det ned på siden. Du tjekker igen, om dit dyr trækker vejret. Trækker det ikke vejret, lukker du munden til og er klar til at puste ind i næse og eventuelt over mund også. Du puster to gange. Hvis dit dyr fortsat ikke trækker vejret, er det nu tid til at give hjertemassage. Igen er det vigtigt at huske at tilpasse din hjertemassage til dyrets størrelse. Når du skal give hjertemassage, finder du et punkt hen over hjertet på brysthulen lige bag forbenet midt på. Og du begynder at lave dine kompressioner. Er det en mindre hund eller en kat, kan det være nok med en enkelt hånd eller bare fingre til at give din hjertemassage. Du skal fortsætte med din tryk 30 gange, hvor du herefter giver to pust. Det er vigtigt, du jævnligt tjekker med din ABC, om din hund eventuelt selv er startet med at trække vejret. Og husk selvfølgelig at søge dyrlægehjælp hurtigst muligt.